spicing. Du har garanteret masser af røvehistorier. Ja, det ved jeg nu ikke, om jeg har. Jamen altså, jeg har jo været her, både som spiller for en del forskellige klubber, og som dommer også, godt nok ikke i den gamle hal, men i den nye hal. Det var en lidt speciel følelse. Den kan jeg prøve at fortælle, jeg ved ikke, om I har hørt det før. Tilbage til VM i Bratislava i 11, der var vi ude at spise med holdet efter VM, og der er en masse fra bestyrelsen der med, Unionen, og jeg sad og fik åbnet munden lidt for meget omkring, at jeg synes, de skulle prøve at kontakte nogle spillere, når de engang stoppede, for at høre, om de ville være dommer. Og da jeg så efter VM i Stockholm stoppede, så gik der en uge, så ringede telefonen. Og så ville de så høre, om jeg kunne stå bag de ord, jeg havde siddet og kastet ud den aften. Så det måtte jeg jo hellere gøre. Så det blev jo til et år som dommer. Og det var en fed oplevelse, det var slet ikke det, men man ser også lidt, hvor hurtigt man skal tænke. For som dommer vil du helst ikke, for eksempel hvis der er en udvisning, så vil du helst ikke høre et publikum råbe, før du tager dem op, fordi så ser det lidt skidt ud. Så der er mange små ting, man hele tiden skal tænke over. Nu når man så er blevet træner, så er det en fordel at have været dommer, synes jeg, fordi man tænker lidt over, hvordan man kommunikerer, man tænker lidt over, hvor hurtigt spillet egentlig går, når man står nede på det plan, dommerne gør. Så det har hjulpet en del, synes jeg. Ja, så som spiller, jamen, som jeg sagde, jeg har været her en del gange, både da jeg spillede i Hvidovre, det har jeg gjort af to omgange et år. Så jeg spillet meget i Herlev, og vi ikke haft så meget succes. desværre, men det har været nogle fede år. Og så har jeg spillet i Odense et enkelt år og i Herning i to år, og det har nok været det sted, der har været fedest at spille, der var i Herning. Det var hernede, fordi stemningen altid var, som den er, og de her, det blev jo sådan lidt klassiker opgør mod Sønderjyske. Specielt ind i den gamle hal her, det var noget af det fedeste, jeg prøvede at glemme aldrig, da vi havde finaleserie mod jer. Kamp 6 havde vi hørt om folk, der lå overnattet ude på græsset og så videre. For at få da vi kom og spillede bussen, der var kørt langt ud på vejen. Så det er noget fedt, I har haft gang i hernede, og som spiller skal I vide, at der bliver snakket meget om, at man ser frem mod de kampe hernede, for der er altid god stemning, og det virker til, at folk opfører sig ordentligt. Og det er vigtigt, at man kan få festet og se noget fedt hockey, og samtidig opføre sig ordentligt, det betyder meget. Så, ja. Et supplerende spørgsmål til det. Er du nogensinde blevet tilbudt at komme herned? Ja, det er. Og det har været på tider, hvor jeg har enten skulle i gang med noget uddannelse, eller overvejet uddannet og så videre, så desværre, kan man sige, har det ikke lige passet ind i de planer, der var på det tidspunkt, men det er altid et sted, jeg har set som specielt her de sidste mange år, som rigtig professionel, og de drenge, jeg ved, der har været her, jeg har snakket med, jamen, Eskilsen for eksempel siger, at det har været fantastisk at være her, så der, jeg har kun hørt positive ting om det. Ja. Hvis der er andre spørgsmål om alt muligt, så der er fyrløs. Jeg kan klare det meste, tror jeg. Du var i Sverige op. Ja, jeg har været i Sverige først i to sæsoner i Allsvenskan, så tilbage til Herlev og studere lidt. Og så i en af de sæsoner, hvor vi ikke nåede slutspillet, der var jeg så i Sverige igen i 3-4 måneder for at forlænge sæsonen lidt. For ja, hvis du stopper i februar, så er det langt til VM. Så der var jeg oppe og spille også lige de 4 måneder på et hold, der skulle spille kval. Så ja. Men det er det udland, jeg har haft. Og så har jeg kun én guldmedalje, og det er ikke engang som spiller. Det er noget, du fik. Ja, jeg fik timet det, så de vandt lige to guld, før jeg kom. Så fik vi sølv og bronze, og så tog jeg stået. Fik de to guld igen. Så det var rigtig fedt. Nej, desværre. Men som ungdomsspiller, der spillede jeg sammen med Kim Ståhl. Han er et år ældre end mig. Vi havde sådan rimelig fornuftigt ungdomshold. Så tro det eller ej, Herlev har vundet en del engang.
på ungdomsafdelingen. Ja. Vi var i en turnering i Malmø, husker jeg, og der var der CSKA og Malmø, Rygle, forskellige andre rimelig gode hold. Og, ja, vi fik røvfuldt af russerne, tror vi tabte 9-1. Men vi slog dem Malmø, Rygle, AK og så videre, så vi havde ret godt hold. Men det er mange år siden. Så ja. Hvad kan man sige? Så uddannet fysioterapeut. Det brugte jeg de sidste par år af hockeytiden på. Og stoppede, fordi at studiet tog så meget tid, og hvis jeg skulle spille hockey, ville jeg gerne gøre det på et vist niveau. Så det var egentlig derfor, jeg stoppede. Ikke fordi jeg ikke havde lyst til hockey, men hvis jeg skulle spille, så skulle det være på så højt niveau som muligt, og det følte jeg ikke, jeg kunne have læst. Så derfor stoppede jeg, selvom jeg var kun 34. Lykke er at stoppe af, og han gør det rigtig fint, så det er bevis på, at man godt kunne blive ved, hvis der var, men jeg følte bare ikke, jeg havde mere i mig. Så ja, det var derfor. Fysioterapeutuddannelsen tog jeg egentlig for at håbe på, at jeg blev træner på et tidspunkt, så jeg vidste lidt om kroppen. Det er mange kampe, det er mange træninger, det er mange busture. Så hvis du ikke har en indsigt på, hvordan kroppen fungerer, så løber du egentlig mange skader, og det ved vi alle sammen, specielt jeg i år har været hårdt ramt af det. Så det er vigtigt som træner, at ikke bare står og pisker folk, men at man rent faktisk har en fornemmelse af, hvordan kroppen reagerer. Yes. Og alligevel ligger, hvor vi ligger. En gang til. Og alligevel ligger, hvor vi ligger. Ja, det er stærkt. Det siger lidt om kulturen, der er her, ikke? Og den stamme, der er her, som har en rigtig god indstilling til hvordan man spiller kampe og vinder, selvom man ikke har alle de bærende med. Det synes jeg, I har gjort rigtig godt i år. Mm-hmm. Andre? Og fremtiden? Fremtiden for mig? Ja. Lige nu der er det i år her. Ja. Og jeg vil rigtig gerne fortsætte som træner. Der er rigtig meget at lære. Så kan det godt være, at jeg ikke bliver så populær lige nu. Ham, der er cheftræner, der hvor jeg er lige nu, han er rigtig dygtig og lærer godt fra sig, og jeg føler, der er en del at lære endnu. Så cheftræner, det skal man nok lige vente lidt med. Jeg ved, at han var assisterende i 7 år, tror jeg, før han blev cheftræner. Så der er mange ting. Det kan godt være, at du ved noget om ishockey, det kan også godt være, at du ved noget om, hvordan du skal snakke til folk, men der er bare rigtig mange aspekter, du skal have styr på. Så det er målet at få det der assistent væk? Ja, væk og væk. Men jo, jeg vil gerne være cheftræner på et tidspunkt, men jeg er rimelig ydmyg omkring det, og ved godt, der er meget at lære. Så længe jeg kan, så suger jeg til mig, og så må vi se, hvor det ender. Hvad lidt omkring starten? Kan du fortælle lidt sæson? Om det? Ja, altså, man går fra en guld til... ja. Hvad sammen med jer? For at det skal skæres helt ind til benet, så har det været nogle dumme fejl, der er lavet, lidt i frustrationer, fordi vi rent faktisk har skabt rimelig meget, men ikke lavet mål, ikke været effektive nok, og så jagtet og prøvet at forsere nogle pasninger eller nogle beslutninger, som så har givet en kontra den anden vej. Jeg ved ikke, hvor mange der kigger statistikker, men vi er det hold, der er skudt mest i ligaen i år. Tæt for fuldt af Sønderjyske, jeg tror det er en 7-8 skud, der skiller, mere er det ikke, men stadig, at du kan ligge nummer 8, du kan være dem, der skyder mest, og har stadig plus i plus minus, og altså powerplay er over 20%, boxplay er over 90%, så alle statistikker siger, at vi skulle ligge et andet sted. Det er bare stolt. Men hvis du taber 2-1, så er der 0 point, altså så er det ligegyldigt, hvor godt du har spillet. Så jeg håber, at skuden begynder at vende. Bare ikke her. Jeg sagde også begynder. So how after last season, with the success you had, and then the start of this season with your team, we was hoping for the classic
Esbjerg, Vines games in Esbjerg again with all the fans in the stadium, but they're not there. Why is, you know, what's your organisation doing to try and bring the fans in? You can't do any more than win a gold. No, surely. Exactly. That's true. As I just said, stat-wise, we're looking really good. If you look at the Boston Bruins right now, they are the team creating the most chances in the NHL. We are the team in Denmark with the most shots, but that doesn't guarantee that you're a top team. Fan-wise, I'm not much into that. I can't really say much because... But something's got to change. We can remember many years ago going to West Bank. Stadiums are packed, and that's what we'd like again. We'd like the stadium when we go to Esbjerg. We'd like that rivalry. It's just not there anymore. But to be honest, I just can I answer in Danish? So være helt ærlig, så tror jeg bare at. At for at der skal være rigtig mange mennesker, så er du også nødt til at vinde nogle kampe. Og hvis du vinder 4-3 og har spillet af Pommernta, det er der mange, der ikke rigtig lægger mærke til, men de ser, at du har vundet. Du kan også spille rigtig godt og tage 2-1, men folk er negative over resultatet. Og hvis folk først kommer dertil, så er der måske nogen, der ikke rigtig kommer. Jeg synes også at have set, det kan godt være, at I har været her, men der er andre hernede, der ikke har været her. Hvis det er gået lidt dårligt. Så det hænger bare sammen. Og hvordan man skal gøre det, det har jeg slet ikke forstand på. Det er der heldigvis nogen, der er meget bedre til end mig. Så, ja. But we would like this game. Ja, men det vil vi også, og det vil spillerne også. Det kan jeg love dig for. Så nu håber jeg, at det snart vender. Ikke. Og at vi så kommer tilbage til fuld hus, men når vi rammer, slutspil, så plejer det at ændre sig lidt. Hvad er din største oplevelse, hvis vi tager spiller, dommer, ja, træner, det er næsten dumt at spørge om. Men som dommer og som træner, kan du fremhæve noget? Jeg vil sige, det første AVM, jeg var med til, det var det første, der blev spillet op i Finland. Der var jeg syg til den første kamp mod USA, og den vandt vi 5-2. Det var stort, selvom man sad på lægterne. Det var stort at se så mange fans, der var taget op. Men det var jo, kan man sige, det var uden for isen. Så da jeg så blev rask at komme ovenpå, så spiller vi mod Sverige i mellemrunden. Og den første face-off, der står jeg ved siden af Michael Renberg, og Sundin, han tager face-offen. Og Peter Forsberg står på den anden side, og så tænker jeg bare, hvad fanden laver du her? Og så slår vi puden, og så glemmer man alt det der. Og så spiller man ligesom mod alle andre, ikke? Men der, det var sådan et, okay, nu er vi på et højt niveau her. Så det var ret sjovt, og en fed oplevelse. Og som dommer, jamen, jeg nåede kun et år. Men der kan jeg huske, at jeg havde de første tre kvartfinaler mellem jer og Esbjerg faktisk. Og det var en speciel følelse. Og man var lidt nervøs, fordi man vidste godt, hvor meget det betyder for spillere og tilskuere og så videre, når først slutspillet starter. Så det var en speciel, men fed følelse. Og man tænkte, i aften, der fucker vi ikke op, drenge. Der lader vi drengene spille, og så tager vi det der. Ja. Så det var fedt. Hvem er den bedste, du har spillet imod og med? Med? Det er nok Kevin Kline under lockouten. Han spiller i Rangers nu her. Han er back og var 8 kampe hos os. Og det var han udelukkende, fordi han kendte Kim Ståhl fra da Kim var i Nordamerika. Han var derovre i et år. Og de blev rigtig gode kammerater, og så under lockouten kom han over til os. Og imod, det er nok da jeg spillede mit idol, det var Peter Forsberg. Jeg synes, han var fantastisk spiller. Havde rigtig mange gode ting i sig, og han har vundet alt. I hvert fald 2 gange.
vinder to OL, to VM, to Stanley Cup'er. Så det er nok den bedste, jeg nogensinde har spillet mod. Men det er mange år siden. Ja. Flere spørgsmål? Hvad siger, skal I have noget forstærkning op i jer, eller er noget på vej? Eller? Vi kigger rundt omkring, men der er heller ingen grund til at tage noget ind for at tage noget ind. Så må man ændre lidt og få det til at virke, der er der. Og det arbejder vi hårdt på. Men om der kommer noget eller ikke kommer noget, det kan jeg ikke lige stå og sige her. Vi tør at satse på dansk målmand. Ja, det gør vi, og de har gjort det rigtig godt, og vi har et talent med jer i klubben nu her. En på 16 år, der hedder Mads Søgaard, som oven i købet kom ind og stod den ene Champions League-kamp, eller noget af den i hvert fald. Så jeg har fuld fortrøstning fuldt med de målmænd her. Det har vi jo en Jesper Nielsen. Ja! Jeg har gjort det rigtig godt. Ja. Det er imponerende, det må jeg sige. Ja. Jo. Han kunne være rigtig rar. Ja, nej, Mathias og Nicolaj gør det rigtig fint. Ja.